Conflict has shaped the course of history. Since civilization began, man has fought his neighbor for resources, for ideals, for power. As man sought empire and glory, he brought with him war. A romantic ideal, a fight for home and hearth, brotherhood and country. Even as new weapons made war more deadly, more horrific. But one thing never changed: the need for strategy. An army without a leader is a mob. A battle without a plan is a massacre. It is time to prove your mettle. Time to study war as a science. Time to look ahead to the future rather than turning to the past. Time to move beyond Napoleon, beyond antiquated notions of romance and honor, beyond adventures on the field of battle. This is a new age where victories are not won with heroism and chivalry, but with blood and iron. Hej med jer, folkens, og velkommen her til Fire and Maneuver. Et gratis spil på Steam lige nu i Alpha Early Access, lavet af en enkelt mand, eller hans team, Armchair Historian. Rigtig, rigtig fedt. Det foregår efter Napoleon, altså det er sådan et Total War-spil, men det er som sagt turn-based, så det foregår efter Napoleon, og det er i den tidsalder, vi kalder The Victorian Age. Lige før 1. verdenskrig. I dag spiller vi en online battle sammen med Axel, den danske and, og lad os hoppe ind og kigge på det lige her. I'm ready. You are ready. Hvorfor kan jeg ikke bevæge dem nu? Hvis du har givet mig en ordre, så skal du fjerne ordren. Åh, ja, det er det der bullshit der. Det var meget irriterende. Men det er early access. Yes. We cannot complain, it's free. It's free. Ja, jeg synes egentlig, at det kan et eller andet, på grund af, at det er gratis. Der er ligesom ikke rigtig noget ordentligt strategispil. Gratis strategispil sådan. Og jeg synes faktisk, det er ret lovende, det her, på mange punkter. What? Jeg har... Tiden går lige om lidt, bare lige så ved det. Der er jo timer på. 120 sekunder har vi per... altså, vi kan give 16 ordre, har jeg sat det på. Men skal bare lige holde op med at... bare lige holde op med at stå i den forkerte linje. Ja, det er nogle gange, så vinder de helt forkert, men hvad hedder det? Det gør jo ikke noget, så længe vi ikke møder hinanden. Okay, det er spændende. Jeg nåede ikke at flytte det hele. Nå, ja, jeg havde også 4 ordre tilbage. Nå. Det er sådan lidt skakagtigt på en eller anden måde. Mr. Axel is moving all his shit. I'm moving all the face. All the shit. It's my shit. All the shit. Hvor langt kan du skyde? Holds lidt langt. Godt. I like that. Men der. Jeg tror. Derovre. Ja, dem havde vi rykket. Ja, okay. Jeg er sgu klar her. Det var du også. I think I will lose my shit. Oh yeah. Lose your shit. Lose your shit. Did
Ej, jeg har vendt kanonerne forkert. Not good. Jeg tror, vi er klar. I'm not ready. Se, og den østrigske her. Du har kanoner der, fuck. Det kommer da til at gå ind på mig lige om lidt. Jeg har ingen kanoner nogen steder. Du må slet ikke se, at jeg har kanoner nogen steder. Man er tilbage i 30 sekunder. Jeg kan kigge på din lille. Hvis du trykker kontrol, så, så kan du zoome sindssygt langt ind. Okay, det vidste jeg ikke. Så hvis du trykker kontrol, kan du zoome rigtig langt ind, mate. Yes, I figured. Jeg kan godt lide de flotte uniformer her. Jeg skal næsten lige se mine egne tropper. Der er ikke så meget at gøre. Jeg har ikke mere tid. Hvad? I ran out of time. Se. Pew pew pew, Axel. Pew pew. Gød du på mig? Nej, nej. Du må du ikke tro, jeg har gjort. Jeg har ikke skudt på dig. It's not allowed. Jeg satte mine kanoner på Fire at Will, men jeg synes aldrig rigtigt, det fungerer, det der Fire at Will. Okay. Jeg vil lige have sat mine tropper i front. Jeg kan ikke lave flere ordre. Jeg har lavet for mange. Oh, order face. Au, du skal have lidt mere sound effect på her. Au, du ramte min tropper. Det er irriterende. Nej, sådan noget gør jeg slet ikke. Okay. Parvært! That's not nice. de har det ikke. De har det ikke godt, mine tropper. Ja. Jeg har ikke fået ramt på dig, det her. Lad os se, hvad Axel han gør. Han gjorde slet ikke noget. What? Jeg gjorde næsten ikke noget, nej. Hvordan kan du skyde så langt med dine units? Mine kan ikke skyde så langt. I am OP master, yes. Hvad, har du givet mig en god rifle eller sådan noget? Maybe. Maybe I has. Maybe no. Oh, fuck. Nederen. Nå. Så ved vi det til næste gang. Hvad er det for en lortekolumn, de er i her? Nå, de kan bare ikke bevæge sig særlig meget. Nå. I have 50 seconds to kill you! Kill me! Jeg forstår ikke, hvad så du har. Du kan skyde to felter, jeg kan kun skyde et felt. Eller er det bare en fejl, den viser? Det ved jeg sgu ikke.
Du har valgt franskmændene. Jeg vil, herr general. Fejren. Ja. Ej, hvor er det irriterende. Du bare kan blive ved med at skyde på mig. Manøver. Fejr. Hvordan kan du skyde så langt? Cause I has the grænsers, yes? Au. Axel, det må man ikke. Charge! Oh, Axel. Ja? You have a problem on the right flank, yes? Yes, ja. Eller... I'm sorry, mate. I have... God. Oh, shit. Måske kan jeg vente det til... min fordel. Jeg tror generelt, jeg tror bare, at du steamroller mig derover. Det er lidt tæt. Åh, han skyder på mine kanoner. Au. Gider. Au, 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 au. Er det fordi, de er i combat, og jeg ikke kan styre dem, eller hvad sker der? Ja, det tror jeg. Ah, okay. Kogt. Det ligner, at jeg også kan skyde to felter. At den bare... den bare ikke viser, at jeg kan det. Jeg har ikke flere ordre. Det er lidt uhyggeligt over i højre side, synes jeg. Nej, nej. Nu vil vi se, hvad der sker. Heldigvis, dine tropper er disorganized. Ja, det kan jeg godt se. Only half cohesion. Jeg kan ikke rigtig styre mine heste. De er goners. De er long gone. Nå, der var ikke mere tid. Oh, them horses not happy. Oh, your men are fleeing. I love it. It's not good. Vorwärts, Kameraden, feier! Jeg er i meget tvivl om, det er en visuel glitch, at jeg kun kan skyde et felt. Nej, det tror jeg ikke, det er. Sker der noget herovre på højre flanke? Der er fuld knald på. He's moving forwards! Du har dernede. Oh, you got the hussars. That's not good. Ja. Yeah. Prøv at dårlig ord. For helvede. Tre orders remaining. Hvad fanden kan jeg gøre mere?
Det kan godt være, det er, fordi jeg har skadet våben. I don't think so. At jeg ikke kan skyde, jeg ved det sgu ikke. Fuck it. Use the horses. Jeg er i tvivl af, at de røde pletter, er det, eller orange pletter, er det skydeordre, så man har måske to skydeordre? I don't get it. I will not tell you. Oh god, er det, det er sådan, det er? Det er det. Jeg vil have general fejren. Hvad er der fight? Over her. Charge! Charge! Ja, så fik du mig også charge der nederen. Ah, jeg får tæsk! Du har bare ikke lavet andet end at sidde og spille det her de sidste 5 dage. Jeg har ikke gjort skid! Jeg har kun lige spillet den der tutorial, og så hvad hedder det? Lige prøvede det der med dig forleden dag, hvor vi ikke kunne få det til at virke. Det er det eneste, jeg har gjort, men jeg har altså spillet mange turn-based games. Det har jeg overhovedet ikke. Det er nok det der med problem. I'm getting my ass kicked over here. No. You still has chance, yes. Yes, I do, but... Det ser ikke særlig godt ud i hvert fald. Den horses bigot. Jeg har mistet da mine heste over på den ene planke. Dem vandt du derover. Gør det? Der var ikke kun den ene. De har simpelthen to shooting orders. Okay, jeg har været en kæmpe gøjmøg. Nej, du har bare været rigtig god ved mig. Men jeg forstår stadig ikke, hvorfor jeg kun kan skyde et felt, og du kan skyde to. Fordi nogle af mine grinters kan skyde længere end dig. Men... Så du har kun en, du har en masse light infantry, eller hvad? Er det dem? Ja. Yep. Men din frontlinje kunne da også skyde længere end mig. Og min... Jeg ved det sgu ikke. Det er i hvert fald frustrerende. Okay, det ændrer jo det hele, jeg kan skyde så meget, mand. Hvor er mine heste hen? Nå, de er stadig i kamp der. Okay, der er bare ikke ret mange af dem. Fair nok. Min stakkels briter, mand. Men det britiske her skulle også være svært at spille som. Det skulle være en af de sværere. Så det var jeg har givet dig en fordel. Det er jo det, der er problemet. Ja, det siger du jo nu jo. Det sjove er, at i kampagnen, der er det britterne, der kan skyde dobbelt. Sådan der. Nu får du eddermame bank, gør du. Det ved jeg ikke. Nu har jeg opdaget, at jeg kan skyde to gange. Der, så slog du bare dem der ihjel. Nå, så bliver jeg lige bumpet der på min grænser, hva'? Det ændrer jo situationen fuldstændig, det her. Nej, du har ikke fundet ud af noget som helst. Skatter! Ah, det er irriterende, når jeg ikke... Altså, at du bare lige skulle ryge mit kalori derovre for at stoppe dig. Oh, I'm getting attacked in the rear. Prøv lige at se, hvor meget jeg har mistet i forhold til dig. I'm getting my ass handed to me. Jeg har der tre regimenter, der flygter. Fik du slået min... har jeg overhovedet nogle heste herovre? Ja, jeg har min heste. Shoot them!
Nu skal jeg bare... Jeg havde investeret så meget i mine kanoner, og mine kanoner har bare kunne skyde 3-4 gange så meget, som de har. Hvad med fesen? Det kan mine ikke. Mine kan kun skyde en gang. Mine kanoner kan skyde 2 gange. But I'm not impressed by the... By the... Hvad det hedder... The Gatling Guns. Jeg tror, det kunne være meget sjovt at prøve at spille det en 2 mod 2. Det kan man jo gøre. Og 3 mod 3. Jeg tænker, det må være ret nemt at finde folk, der vil spille det med en, fordi det er gratis. Og alle kan få det. Nej, jeg tror, jeg kommer til at dumme mig der. Det er bare jo lidt. Jeg har ikke så meget tid. 120 sekunder er da okay meget. Yes. Oh, de lever stadig dem der. Gotch. Du har sendt, er det lancers du har sat ind eller hvad? Yes, it's the Ulans. Ulans lance. Hvorfor kan de ikke skyde? Nå. Ja, der er mange ting, der er forvirrende i det her spil nogle gange. Der står, at de kan skyde, men det kan de ikke. Nå, den der. Jeg vil have general fejren. Oh, no, I got charged in the ass. Square! Nå, ja, det er godt det var, oh, de flygtede begge to. Okay. Oh, your right flank is gone, my friend. Det er noget gøjmøj. No! Fejren! But he has left. Det er ikke meget, jeg har tilbage nu. Jeg er bare blevet for totalt slæsket, mand. Kæft, mand. Jeg kan godt føle, det lugter af revanche, det her. You will not get it. Nå, jeg står ret godt der. Det der fire at will, jeg synes aldrig, det dur. Nu prøver jeg at bruge det igen alligevel. Godt lige når de dør, så bliver det bare sådan flade ting på jorden. Min kanon er bare sådan flade ting på jorden. Der findes jo en amerikansk civil Civil War DLC til det. Ja, det glæder mig. Det bliver fedt at prøve. Ja, der er jo så content i det allerede, virker det som med de fraktioner, man kan få. Det kunne selvfølgelig, det ved jeg ikke, det andet kunne selvfølgelig være sjovt at prøve. Det kan da godt være, at vi skal købe den, og det koster bare 12 euro eller sådan noget. Money is not a problem, my friend. Okay. Vi vil lige se, vi vil lige prøve at spille nogle flere kampe, så kan vi jo bestemme os for, om det kunne være fedt at tage en Civil War fight. Who has I left to do stuff? Jeg sidder bare og venter, for jeg har så lidt, jeg kan gøre. I has lots of things I can do, yes. You killed all my British troops. Altså, det der med, at du kunne skyde dobbelt så langt, var det også dit line infantry, der kunne det? De fleste af dem, ja. Hvad er det, du har gjort? Er det fordi, du har købt en anden sindssygt godt? Men jeg har købt også din bedste gun. Jeg har købt de største rifler, jeg kunne få. Men det har jeg også gjort. Jeg ved ikke, hvorfor, dude. Men det kan være, det er deres fordel. Let's do it. 2 sekunder. Det her beordren, herr general. Fejret vil. Det er ikke så godt med de der. Jeg rammer ikke rigtig din. Deres kavaleri.
sker der? Nå, det er mine dudes. Der sker ikke noget lige nu. Nothing is going on. Oh god, nu flygter mine folk. Yes. Okay. We can count on them. Meget sjovt, det ligner, man sidder inde i et telt. Eller er inde i et telt, jeg ved. Meget sjovt. Det er en armchair egentlig, ja. Det er jo The Armchair Historian, der har lavet det her spil. Eller været med til at lave det. You find it funny? It's a funny. Dumme østriger, der bare har nakket alle mine tropper. Jeg synes ikke rigtigt, at min march order der, den helt fungerer, når jeg beder dem om at gå på... Man skal klikke på dem individuelt, og når du så har ændret den der march order, så ligner det, at man har ændret det alle sammen, men man skal klikke på sin unit og kigge på, hvordan den ser ud, og ikke hvad der står dernede, fordi den opdaterer det ikke. De kan ikke. De flytter sig ikke, så jeg ved ikke, hvad der sker. Nej, okay. Det er simpelthen min fordel. Det må man sige. Har du der? Det er lige meget. Let's go. Så her beordren, generalen. Ja. Nå. George! Jeg havde næsten set komme det der, jeg prøvede at skyde på dem, det lykkedes ikke. Au! Fire! Og så cavalry is coming, herr generalen. Det er nogle elite units, dem herovre. Ja, dem jeg står med. Ja. Det er my grenadiers, man. Hallo. Sådan. Not good. Okay, jeg har allerede givet min ordre. Jeg har næsten ikke nogen mænd tilbage. 20% tilbage. Og man vinder, hvis jeg kun har 10%, så jeg må ikke, når du har taget den der kanon der, at jeg så ryger. Det tror jeg. Så tror jeg, du har vundet. We will know when I has. Not before, my friend. Here we go. Jeg kan skyde lidt mere med nogle af mine tropper. Og det er dem, der er i gang med at marchere, så det kan jeg ikke. Let's go! Jawohl! Fire! Ja, så når du at gå i det der. Square! det fucker åbenbart det kavaleriet ret meget op, men sådan var det jo også historisk, så det giver jo god mening. Oh, you're charging! Fire, fire, fire! Brrrr. Ja. Ups, så cannons are gone. Ja, det er de. De står og prikker til dig. Oh, and then that is gone as well. Jeg har kun 17% tilbage. Hvad har du tilbage? Mere end 17 i hvert fald. 50. Det var næsten, ja, tænkte du nok. Oh, you're running. I'm running. Run for your life. Det er bare gør sådan her. Jeg ved, jeg har tabt anyways, så. Og jeg glemte min kanonerne også i fight. Det ville være fedt, hvis der var et lille tegn nede på ens units, der viste, hvad de gjorde. Min kanoner, den... Ja, jeg kan bare ikke gøre noget, men jeg kan selvfølgelig godt se den under angreb. You are killing me. I am destroying you. Ja, pænt meget, ja. Jeg synes, du overtænker lige nu. Bare tryk enteren. Du vinder jo. But I has to shoot with everything to totally yes. Destroy you, Axels. Jeg kan sige. Nå, okay. Let's go. Jawohl, general. Fejren.
Ja, jeg skyder igen. Ja, det er ikke godt, det der. Det kan det ikke lide. Det kan kommer det ikke lide. Kommer lige to salver mere, værsgo. Nu vinder du. Nu vinder du. Ej. 8% er tilbage. Du får nærmest udslæder mig fuldstændig. De står og kæmper rimelig godt, de der grenadere der mod dine heste dernede, må jeg sige. Ja, men... Ja. Kommer du omringer mig bare? Nå, de er jo helt væk, så... Victory! Sådan, godt spillet, mand. Er du sindssygt, jeg fik smæk. Folkens, det var alt for nu. Tusind tak, fordi I så med her i Fire & Maneuver. Kunne I tænke jer at se mere, så er det jo lige selvfølgelig nu, I skal gribe til tasterne hernede under videoen og fortælle mig, om I godt kunne tænke sig mere. Der er en kampagne, der kan spilles, den kunne vi eventuelt kigge på, og selvfølgelig er der flere muligheder for flere online battles sammen med Axel eller andre, der har lyst til det, fordi spillet er som sagt gratis på Steam. Der er jeg bare tilbage selvfølgelig for jer at like videoen og subscribe, og husk, der er masser af andet content via på kanalen, blogklip og nogle videoer, du ser lige nu her på skærmen. Folkens, til vi ses igen, ha' det helt fantastisk. Hey, hey.